Velkommen. Jeg vil anmelde den her i dag. På se. Hedder den her drik. Energidrikken. På sig. Jeg vil bare lige sige, at den skal jeg aldrig købe, hvis I finder den. Den smager lort. Jeg fik den af en fra en eller anden ø, der hedder Gozo. Og det er lidt tid siden, men den smager lort. Så den skal jeg aldrig købe. Aldrig. Og der kommer en video med i dag, fordi den her var jo rigtig kort. Jeg vil bare lige sige, at I skal købe den her, hvis I finder den. Aldrig købe den. Så det var bare lige en hurtig video. Og jeg vil snakke om den her. Der kommer flere videoer. Der kommer en til i dag. Og en til i morgen. Og en til næste uge. Så der kommer en til i dag, fordi den her var kort. Så vi ses. Ha' det godt.